Megan Thomsen Linnet. Jeg er 9 år, bliver snart 10 år. Og jeg har 4 ponyer, 2 3'ere og 2 1'ere. Jeg er lige i gang med at komme op på min 1'er-pony, som er 4 år. Og så drømmer jeg om at ride noget Twildon på en hest. Har du nogle mål? Ja, mit mål kortsigtet, det er, at jeg gerne vil ride Baltic Cup i Sverige i maj måned. Og jeg vil også gerne ride Baltic Cup i Norge i august. Og så mit langsigtede mål, det er, at jeg gerne vil ride Danmarks mesterskab på Cat 3. Hvad elsker du at lave med dine ponyer, og har du en største oplevelse? Til dagligt kan jeg godt lide at ride en tur med halvløse tøjler og træne og springe. Og så kan jeg også godt lide at tage dem med på stranden og ligge og hygge om aftenen i boksene på dem. Og til stævner kan jeg godt lide at ride omspringning og store rejsestævner. Og min største oplevelse er at ride Baltic Cup, da jeg vandt. Hvad ønsker du dig i en sponsor? Jeg ønsker mig en sponsor, som tror på mig og mine ponyer, så vi kan blive bedre. Og sponsoratet vil jeg bruge på at komme til flere træninger og flere stævner og flere rejsestævner især.